Jamen, jeg har valgt at være på fagpolitisk ledelse af flere grunde. En af de første grunde var, at jeg manglede redskaber i min daglige praksis som fællesskabsrepræsentant. Og så valgte jeg at melde mig til det her. Jeg havde kollegaer, der havde været afsted og havde været rigtig begejstret for det. De har været begejstret for det, jeg også blev begejstret for, nemlig den vekselvirkning, der er mellem teori og praksis. Altså på teori om formiddagen eller teori i nogle blokke. Og så komme ud og bruge sin teoretiske viden om eftermiddagen. Noget af det, man har lært, altså learning by doing. Så det har simpelthen fungeret så fint. Det har også været rigtig godt, at der har været noget tid imellem vores kursusgange. Det har været rigtig godt, fordi at man har haft tid til at få omsat noget af det, man har lært hjemme i sin egen virkelighed, og så kunne man tage de der spørgsmål, man altid får med tilbage til Inge og til Mette, som var dem, der underviste mig. Det har været nogle fantastiske undervisere, vi har haft. De har været meget medlevende og energiske og spændende. Vi har virkelig fået rykket op i noget, som man efter nogle år i det her fag måske har brug for lidt nyt. Så det har de virkelig kunnet. Det har også givet os et fantastisk netværk. Også FTR og fagforeningsfolk, der var sted, har jo sidenhen mødtes andre steder, og det har virkelig, virkelig været rigtig godt.